Hej. Og i dag, der skal vi lave nogle challenge. Og den første challenge er, vi skal lægge arm, og vi trækker nogle navne. Hende der lille, hun er ikke lige med. Og så skal vi trække nogle navne, og så den første starter med at lægge arm med den, de to navne, vi trækker. Den anden, der skal vi stå planke i så langt, som vi kan. Og den tredje, der er det armbøjninger, hvor mange vi kan tage. Okay. Men start med at trække nogen, så der skal lægge arm. To skal der spille. Den første er mig. Og den anden er et næbeline. Sofie. Okay. Og der. Okay, vi skal lægge arm her. 3, 2, 1, nu. Og nu har vi stået her lidt længere tid. Okay, nu er det min tur. Det var
var 7, fordi jeg fik godt lige rødt. Okay, så er det altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Jeg fik klart den. Nej, det var faktisk 9. Ja, men jeg vandt alligevel. Ja. Så du klapper dig selv. Ja. Hvem vandt? Hun vandt, hun vandt, og jeg vandt. Ja, så. Det er fordi, jeg var en, der ikke prøvede. Det var det, vi havde for i dag. Vi ses en anden gang. Ja. Hej, hej. Hej.